Der har jeg været på arbejde, og efter arbejdet, der tog vi alle sammen ud for at spise. Det var åbenbart for at fejre, at den gode Sebo, hun stoppede på arbejdet. Hun stoppede faktisk på arbejdet i slutningen af marts. Jo. Men det var for at fejre det, og jeg sagde til hende, at det var da ikke noget at fejre. Det var da trist, at hun skulle stoppe, men det var åbenbart noget at fejre, så det fejrede vi så. Nu går jeg så rundt i kirsebærblomsterne. Oh yes. Blomsterviskeren strategien. Men der var det, jeg sagde. Så, hej. Blomster. Blomster.